vi kommet til Drejø. Det er jo Sydfyns perle. Øen i midten. Øen i centrum. Ja, vi er så hernede på Gammelhavn, som er den lille havn på Drejø. Og den er blevet renoveret i løbet af de sidste 3 år. Ja, 2 omgange, og vi er netop blevet færdige her i vinter med det sidste stykke herhen af. Der er mange ældre folk herovre, som simpelthen ikke har muligheden. Så skal de købe det på tankstationen i små poser, og det kan jo ikke gå. Og olie, det er jo også dyrt. Det er jo også tosset at bruge olie på at flytte olie. Så kan vi lige så godt flytte noget brænde. Når vi får det på den måde her, så kan vi jo køre det rundt med en truk og råbe og traktor, og så kan vi levere på dørtrinene hos folk til en billigere penge faktisk, end de kan købe det over i Svendborg, hvor de selv skal hente det, og det er der mange, der ikke kan. Det vi står foran, det er havnehuset, hvor vi har badefaciliteter. Der er både bruser og toilet. Så har vi jo et havnehus derude, hvor sejlerne kan krybe ind i, hvis det er for dårligt vejr, og sidde og hygge sig inde i. Så der er et lille krydderurter, så de kan have lidt krydderurter til deres madlavning. Jeg kalder mig simpelthen Øhavets sundheds- og kulturformidler. Og jeg laver nogle guidede ture, hvor folk kommer. Jeg modtager folk i Svendborg med færgen, serverer morgenmad, og så står vi af på Drejø og går langs med kysten. Laver lidt qigong, det er jo det, jeg arbejder med til hverdag. Så går vi op til kirken og hører lidt om kirkens historie. Og så lidt til Gammelhavn. Og så er vi også lige et smut herinde i min have. Ikke? Og så besøger vi Lars og Susanne. Lars, som har stenovn, og Susanne, som har kunsthåndværk. Og hvis vi så møder nogle mennesker på vejen, nogle øboer, så hiver jeg lige fat i dem også for at få også. Det jeg arbejder på, det er simpelthen at få en ægte øhistorie. Altså anno 2011. Altså hvordan det er at bo på en ø. Så går vi ned på færgen, og der er vores madpakker kommet fra Skarø. Vi får nogle fantastiske madpakker over ved Gitte Sommersild. Sådan en friskrøget laks, og som kommer i en lille lækker madpakke, så folk de synes bare, at det er bare helt fantastisk at lukke den madpakke op. Og så sejler vi til Skarø og møder nogle spændende mennesker derovre. Bidronningen, som jeg kalder hende, Skarøis besøger vi, og så hvem vi ellers møder, og så får vi eftermiddagskaffen hos Sommersild igen. Og de er så glade, når de kommer, og de er endnu gladere, når de tager hjem, for de har fået en masse dejlige oplevelser på de 2 øer. Så det er jeg glad for at formidle.